Ja. God eftermiddag, tidlig aften. Jeg tror, at det var den præsentation, vi får. Nå, ja. Det er i hvert fald fint, hvis det er. Jeg kan godt sige to. Altså, det var faktisk fordi, at I har spillet et eller andet sted under i løbet af jazzfestivalen. Og så spottede Troel, som også arbejder i Læseforeningen, ja, og I laver audiopoesi, kalder I det. Yeah. Ja, det har jeg i hvert fald set det omtalt som et eller andet sted. Og så hørte vi jeres nummer Uro, og så var vi bare helt vilde. Ja, men altså, som sagt, så hedder vi Kiosk, og ja, hvad laver vi? Det er altid spørgsmålet. Vi laver noget, der er lidt midt imellem alt muligt, og som formentlig på en eller anden måde gør noget af det samme, som vi taler om her. Forsøger at finde ud af, hvad litteratur egentlig kan, og hvor grænsen egentlig går, hvis den går noget sted for, hvad litteratur kan, og hvor den kan komme hen. Og vi er simpelthen hyret ind til, tror jeg, at være lidt sådan det festlige indslag her efter en lang og festlig dag. Derfor vil vi spille et par numre for jer, bare for at præsentere jer for, hvad vi laver. Og jeg tror egentlig, at vi bare gør det. Eller hvad? Er det ikke fint nok? I er velkomne til. Jeg ved ikke, altså vi har jo ikke rigtig fået lov at lave lyd. Forhåbentlig har vi ikke taget alt for meget opmærksomhed, men nu har vi listet stillet op, så vi aner faktisk ikke, hvordan det lyder, når vi lige om lidt siger 3, 2, 1, og så går vi i gang med spillet. Måske er det helt hæsligt, og så må I lige markere. Så stopper vi lige og skruer på nogle knapper, ikke? Og derudover så vil jeg også sige, at der er jo stole her, og det er tæt på, men man må gerne komme herned og sidde. Sådan, hvis man synes, man nu er blevet placeret for langt væk, for nu står vi sådan lidt ude i siden her. Okay, men med det, så tror jeg bare, vi går i gang. Det første nummer, vi vil spille for jer, det hedder netop Uro. Og handler egentlig om den kropslige oplevelse, som rigtig, rigtig, rigtig mange af jordens kvinder går rundt i på et tidspunkt i deres liv. Det handler lidt mere om at være gravid og bære rundt på noget, der fuldstændig overtager et system. Men på en måde, så handler det måske også om alt muligt andet, der foregår ude i verden, hvem ved. Det kommer her, og det hedder Uro. Der er uro. Uro i systemet, der er uro. Uro i systemet, der er uro. Og der er uro i systemet. Og der er uro. Og der er uro i systemet. Uro i systemet. Jeg vågner for tidligt. For lidt lys i sprængen. For lidt larm på gaden. Blodårene i brysterne som blå motorvej. Mens de sorte mennesker drukner ind i hav, jeg flyder i. På stranden i Barcelona. Så det pakker jeg mojitos. De strømmer hertil. Gennem bunker og papir. Thank you.
os, og i min krop den uroen indeni. Uroen udpå, uroen i dig, det er nat, vil jeg som et punktum i guld roligt lukke øjnene, stiger blind den anden vej. Uro, der, uro, der, der, uro, ja der, uro i systemet, og der. Det næste nummer, vi spiller, er et nummer, som hedder Privatliv, som i virkeligheden er tænkt lidt som en kærlighedshymne til alle nogen, så nogen som jer, der stod heroppe før, alle politikerne, som får alt muligt til at fungere for alle os andre, som så har det kæmpe privilegie at bare kunne gå rundt og brokke os over alt det, som politikerne de bare vil bestemme. Og der er så meget, de vil styre, og der er så meget, der bare vil fungere meget bedre, hvis det var os, der fik lov at gøre det. Og det er fint, sådan har jeg det også rigtig meget tid. Men en gang imellem, så tror jeg også, det er godt nok, og I ved, det er altså bare at sige tak for hele det system, som fungerer. Ikke, Anders? Så vi spiller Privatliv. Jeg kan godt lide, at de holder øje med mig. Arkiverer alt det, jeg ikke kan se fra mit vindue. Måler vindhastigheden, luftfugtigheden, post, katastrofer, præg, metamorfoser og alle de dødelige sygdomme i Afrika. Tager han initiativ til at sende et hjælp dernedad. Jeg kan godt lide, at de holder styr på pengene, for jeg kan ikke få skatten og værdierne ind i hovedet. Regnestykkerne sidder i hårrødderne, giver mindre og mindre mening. Pengene bliver mere og mere plastik, så jeg er glad for, at de holder øje med dem. Ligesom de holder styr på transport, etablerer puls over hård asfalt, sætter stop-skilte op ved grænserne og gule busser ind i hullerne. De yder moralsk opbakning og minder os om fortiden og har ambitiøse planer for fremtiden. Jeg kan godt lide, at de holder styr på kroppen, skraber sig frem i mit skridt med koldt metal og pandelampe og konstaterer, at jeg har fået celleforandringer, hvilket ikke betyder, at jeg har fået kræft. Begge dele vil jeg aldrig selv have gættet. Så jeg er glad for, at de holder øje med det. Ligesom de holder styr på babyerne. De er buttede og suttede svisker, serveret i moderkage, tager hånd om misbrugerne, tilbyder gratis nåler og sprøjter og piller, som jeg helst ikke vil have noget med at gøre, har alligevel overskud til at tage sig af de døde kroppe. For skæmmer og kremering af de lig, der flyder omkring os. Det er rigtig, rigtig glad for. Faktisk spiller aftenen sidste nummer, så I kan komme videre med det, det i virkeligheden handler om.
Og det er en lille fredsstue, som vi sender afsted her fra Aarhus, hvor vi har det så dejligt. Og lad den flakse et eller andet sted hen til nogen, der måske ikke har det helt lige så dejligt. Det er et nummer, der hedder Paloma, som altså betyder due på spansk. Tror jeg. Der findes ingen klarere følelse end frygt, når solen står op som et lydløst fyrværkeri, mens bomberne på afstand synes inden for rækkevidde. Radioen fortæller, at der forhandles om forbehold. Forsvaret må prioriteres. Vi snakker millioner, milliarder. Jeg tænker egentlig på, hvor vi søger dækning. Hvad vi egentlig må efterlade, hvis vi jages hjemmefra. Børnene tegner Europa som en skrøbelig cirkel. Selv de forstår nu også, at de andres liv er vores. Det er den klare følelse af frygt. Fordi de andre bare er mennesker. Fordi vi bare er mennesker. Fordi jeg bare er et menneske. Følelse en skam, når jeg ligger under bløde dundyner med mine varme børn i hænderne, mens andre børn hverken har madrasser eller nattero eller fredagsslik til at give ugerne en følelse af form. Tænk, at vores dage er så lykkeligt banale. Tænk, at vi alligevel drukner langsomt og komplekst, at jeg i ramme alvor brændende ønsker mig, at jeg i morgen bare kan sove til senere end klokken 6. Det er en klar følelse af skam. Fordi de andre bare er mennesker. Fordi vi bare er mennesker. Fordi jeg bare er et menneske. Under græsset, under skoene i græsset. Forårsblomster åbner sig imod verden igen. Børnene fanger sæbebobler i havens lille univers. Tænk, at vi er lige her, hvor der bare er fred. Tænk, hvor barmhjertigt det er i al sin sårbarhed. De andre, de mister. Vi har stadig det hele, men at det også kan forandre sig, er ikke længere abstrakt. Det er den klare følelse af ydmyghed. Fordi de andre bare er mennesker. Fordi vi bare er mennesker. Fordi jeg bare er et menneske. Der er der blevet lavet en kortlægning af litteraturen i Aarhus. Og hvis afhængig af, hvor I sidder, så skulle, I enten sidde oven på en, eller så skulle den have ligget der, hvor I har sat jer. Der kan I hvert fald finde den. Og nu der er alle inviteret ned til et glas alkoholfri bobler eller en sodavand, og så vil litteraturprofessor.
undskyld, inden da, der vil Mads Rosendahl Thomsen, som er professor i litteratur, lige sige et par ord, inden man kan gå ned og få en forfriskning. Jo, tusind tak. Altså, jeg siger lidt mere end bare et par ord, så hvis man gerne vil læse ned. Sikke en inspirerende eftermiddag, og tak for muligheden for at sige et par ord i forbindelse med den meget fine kortlægning af litteraturmiljøet i Aarhus, og for de mange idéer til, hvad der kan gøre miljøet endnu stærkere og mere mangfoldigt. Jeg synes, det er et fornemt og flot arbejde, Litteraturcenteret. Jo, tusind tak. Altså, jeg siger lidt mere end bare et par ord, så hvis man gerne vil læse ned. Sikke en inspirerende eftermiddag, og tak for muligheden for at sige et par ord i forbindelse med den meget fine kortlægning af litteraturmiljøet i Aarhus, og for de mange idéer til, hvad der kan gøre miljøet endnu stærkere og mere mangfoldigt. Jeg synes, det er et fornemt og flot arbejde, Litteraturcenteret, Læseforeningen og Bibliotekerne har lavet. Og også tak for, at jeg åbenbart den eneste taler, som det skyndes nødvendigt at lytte til med et glas i hånden. Det får I så ikke helt endnu, men det kommer. Jeg synes også, det er passende, for der er bestemt noget at skåle af, og det kommer vi så til lidt senere. Jeg har et meget privilegeret job. Jeg kan beskæftige mig med litteratur det meste af dagen, som forsker, som underviser, som formidler. Og alligevel så må jeg sige, at der er noget specielt over sommerferien, hvor den rene lystlæsning kan sætte ind, og hvor altid hilser den rus af læseglæde velkommen, som jeg oplever, når alle forpligtelser er væk. Der er andre slags glæder ved at lave analyser og skrive og undervise, men dybest set så er jo den frie læsningsglæde, den er ikke til at slå. Og sådan er der mange, der har det. Sommeren, det er så også den tid, hvor man som litteraturhistoriker får dårlig samvittighed over ikke at kunne følge med i alt det nye, der udkommer. Bare i Danmark, eller bare fra et enkelt forlag, hvor en velmenende redaktør sender en i en bogpakke, og man tænker, hold da op. Og jeg synes faktisk, det er en rigtig god tid for litteraturen. Som en person skrev på Twitter for et par år siden, så var hans hot take, at det bliver skrevet bedre romaner end nogensinde. Ikke at alt er bedre, men det samlede niveau er højt, og der er plads til både eksperimenter og værker, der står ved deres genre. Jeg siger det, fordi man nemt kan komme til at lade sig forføre af lidt uheldige fortællinger om forfald. Ikke mindst i forhold til litteraturen, og som har været på forfærdet længe. I 70'erne talte man om bogdroppere, og der er i dag bestemt også mange, som ikke føler behov for at gå ind i det rum, som en fiktionsbog eller en digtsamling tilbyder. Men man ser mange flere pile, der peger i den modsatte retning. Eksempelvis den succes, som lydbøger har fået. Og som nogen tænker, er måske en fornem måde at læse på, man glemmer, at man jo faktisk er i bogens univers i længere tid, end hvis man selv læste. Så nostalgi kan være fint i mindre doser, og man skal også passe på med at overdrive. I år er det 100 år for store værker af Marcel Proust, Virginia Woolf, James Joyce og T.S. Eliot, for bare at nævne nogle af de nyklassiske giganter, der synes næsten lige så urørlige som antikkens kanon. Men nostalgien skal ikke fylde så meget, man glemmer at være i nuet eller se fremad. Og så bør man også huske på, at T.S. Eliot's The Wasteland udkom i blot 600 eksemplarer i første omgang, og James Joyce's Ulysses var forbudt i USA indtil midten af 1930'erne. Og nu er historien ikke en konkurrence mellem epoker eller generationer, men man kunne sagtens argumentere for, at det på mange måder er en guldalder for litteraturen nu. Ikke fordi vi ikke kan glemme, hvor elitær litteraturen var engang. Der er mange flere læsere, der er veluddannede i dag, og vi har fået mere fritid. Frem for alt så blomstrer der en kultur omkring litteraturen, der udvider det rum for enelæsning, som man ellers forbinder den med. Vi har hørt en del til det i dag, men lad mig rapportere et par store lyspunkter. Litteraturfestivalet er kommet på et nyt niveau i et omfang, som vi ikke har set før. Og Aarhus' egen Literature Exchange er et lille mirakel af et festival, der måske var teenager i første år, men nu er fuldvoksen. Folkeuniversitetet er også noget helt andet, end da jeg flyttede til byen i begyndelsen af 1990'erne. Kreativ skrivning, som Hans talte om, blomstrer mange steder og på mange niveauer, og med mange formål, alt fra at udvikle skrivetalent til det højeste niveau, til at være led i en mere almindelig udvikling af kreative evner, som måske ikke skal bruges i litteraturens tjeneste. Og litteratur er ikke blot noget, som man læser selv, som mange har været inde på, men noget, som man deler med hinanden. I læsekredse, på TikTok, og som del i terapeutiske forløb, hvor litteraturen kan være med til at sætte ord på egne følelser og danne fællesskaber. Og endelig synes jeg også, det er værd at nævne de fysiske rammer, som Aarhus har fået med et par markante fyrtårne. Godsbanen og Dok 1 eller Dokken er to centre, som kompletterer hinanden glimrende og hver især meget høj kvalitet. Man er simpelthen stolt af at kunne tage udlandske gæster med herned. Og der er talrige vidner på, hvordan at Anthony Doerr, den amerikanske succesforfatter, under sit besøg i juni på Dok 1, var målløs over, at man kunne have sådan en rammer for et folkebibliotek.
Det er derfor en fornøjelse at se den kortlægning, som står med her. Og jeg har haft lejlighed til at smule i den, og fandt først nu i dag ud af, at det jo faktisk er to bøger i ét. Og ikke mindst, så tror jeg, at jeg vil overraske over, hvor mange stærke forlag, der hører til i Aarhus, og hvor vidt de rækker ud. Aarhus Universitetsforlag og Systime påvirker folks uddannelsesforløb dagligt og formidler litteratur og forskning, mens forlag som Turbine og Klim investerer i at formidle international litteratur på dansk. Det er så også det, at litteraturen er den utroligt demokratiske medium. Det kræver ikke så meget at gå i gang og skrive selv. Og den kan nydes på højeste niveau, uanset hvor man er. Og det samme kan jo ikke sige som om udøvende kunstarter. Det kræver, at der er nogen, der stiller en højtaler op eller har en scene. Men selvom man kan sige, at det er demokratisk, og man bare kan gå i gang, så, og det er også mange, der var inde på i dag, så kræver det også et samfund som vil litteraturen, som vil danne og uddanne, som vil give rammer for det fællesskab mellem læsere, der nogle gange er usynlig, andre gange synligt, men som er afgørende for, at litteraturen lever. Jeg har skrevet en lille introduktion til den her visionsplan, og da jeg gjorde det, der brugte jeg lidt tid på at læse om kriterierne for UNESCO Creative Cities of Literature, og tænkte jeg, er det overhovedet realistisk for Aarhus at komme med i det selskab? Vil det ikke være et eller andet kriterium, som ikke er til at komme i nærheden af? Men jeg må sige, tværtimod, så er det faktisk let at tale Aarhus' sag. Uddannelse, forlagsvirksomhed, forfattere, offentlige arrangementer, det internationale udblik, rammerne for litteraturens virke. Vi har sådan set hele pakken. Og jeg tror, at en status som UNESCO City of Literature blot vil give yderligere anledning til at skubbe på den gode udvikling og give anledning til at holde hinanden fast på at være virkeløsende. Den tjekkisk-franske forfatter Milan Kundera har skrevet om, at der findes, for ham at se, to slags provincialisme i national litteratur. Der er de store litteraturs provincialisme. De har ikke behov for omverdenen, for de har jo det hele selv. Og der er den lille litteraturs provincialisme, hvor man lukker sig om sig selv, fordi man tænker ikke, man har noget at byde på. Jeg synes, at Aarhus, ikke bare i litteraturens verden, går fint udenom begge disse provincialismer. Og forhåbentlig kan byen fortsætte den balancegang, hvis Aarhus skulle blive UNESCO City of Literature. For vi har meget at byde på. Salman Rushdie deltog i Literature Exchange online sidste år, og det symbol, som han har været på ytringsfrihed i mange år, fik desværre yderligere relevans for et par uger siden med det vanvittige overfald på ham. Sidste år troede vi, at tingene var kommet et sted hen, hvor vi bare kunne tale om litteratur og ikke politik, men sådan gik det ikke. Han gav selv opmærksom på, at Aarhus er hjemstedet for hans første danske forlag, Centrum, og det var ham, og ikke mig, som måske nok ikke turde foreslå det, der sagde, at han så frem til at besøge byen, når nu engang corona var væk. Det håber jeg stadig, der kan ske, og at verden i hele taget vil blive ved med at stå på det frie ords side. Aarhus er også blevet en mere international by, og der kommer nye fortællinger om, hvad du siger, hvad aarhusianer er, hvad dansk i medgang og modgang. Nogle har allerede haft enorm betydning, som Yahya Hassans digte viste. Og man kan ikke forestille sig andet, end at der venter mange flere historier, uanset om man kommer til Aarhus for at studere, forske, lave vindmøller, eller selv ret finde et helle på uro fra flugt fra andre steder i verden. Og så gælder det om at have et miljø, der er i stand til at inspirere og støtte op med de fortællinger. Nogle gange får man så også uventede gaver. Min gode kollega Tabis Kaia har virket i Aarhus i over 20 år, men udgiver bøger på forlag i England og Indien. Jeg har sagt før i andre sammenhæng, jeg synes ikke, det er noget, der er for godt til Aarhus, men nogle gange så tænker jeg, at Tabis er det. Men det er også som om, at Aarhus har fået en særlig plads hos ham, som også skinner igennem i flere af hans bøger, såsom How to Fight Islamist Terror from the Missionary Position, og hans seneste fremragende The Body on the Shore, hvor man følger en meget aarhusiansk, pensioneret kriminalkommissær, absolut ikke et alter ego, der bliver viklet ind i et stort spil, hvor intet mindre end menneskets biologiske fremtid og dets udvikling står på spil. Så lad os håbe, at der kommer mange flere Tabis og Yahya på side om side med Peter og Puk, for at bare nævne et par stykker. I visionsoplægget havde jeg kun kort plads til at opsummere, hvorfor litteratur er vigtig for mig, og jeg kom på to eksempler. Det ene det er at se sit barn indfanget og opslugt den verden, der åbner nye rum. Det er den private. Og så er der erkendelsen af, at litteraturen giver adgang til at tænke store tanker om, hvad det gode samfund er, hvad retfærdighed betyder, hvordan individ og fællesskaber hænger sammen. Eller som historikeren Aaron Applebaum, der skrev to alt for relevante bøger, en om demokratiets tusmørke inspirerede udvikling, især i hendes to hjemlande, Polen og USA, og en om Stalins udsultning af Ukraine. Aaron Applebaum udtrykker sådan her: det er gennem bøger, at man stifter bekendtskab med store tanker, og de store tanker
de er livsvigtige for den demokratiske dannelse. Og for nyheden i det hele taget, jeg har netop afleveret et manuskript til en tænkepause på Aarhus Universitetsforlag. Vi har hørt endnu en lille succes og udgivelse for Aarhus. Og mit emneord er tekst. Og det begynder med spørgsmålet, hvad nu hvis mennesket ikke havde opfundet tekst? Det ville være en helt anderledes historie, også helt bogstaveligt, fordi den var ikke blevet skrevet ned. Nu står vi et sted, hvor maskiner er medspillere i skabelsen af tekst, og hvor kunstnere benytter det kreative potentiale i digitalt. Ingen ved, hvor det vil føre hen, men jeg er ret overbevist om, at litteraturens evne til at trænge helt ind i vores hjerner og hjælpe med at krænge vores forestilling ud over det tid og rum, vi er i, ikke går af noget. Jeg vil gerne sige tak til Litteraturcenteret, til Læseforeningen og bibliotekerne for at kortlægge det, som findes, og det er ikke så lidt, og for at have visioner, som både er rummelige og klare. Tak for opmærksomheden. Og det er vi på haft glas. Men lad os klare dem for alle de gode kræfter, der vil i naturen det godt i Aarhus.